Halløj. Hej. Marita Bo her. Vi er jo lige nu på Korsika, og det er også derfor, vi faktisk lige laver den her lille film. Vi har lige været op ved det smukkeste smukke vandfald og bad i en sø, og det var hele god turen værd. Vi er gået ned fra vores campingplads og herop til cirka 3 kvarter. Nu er der cirka, ja, så må der være 3 kvarter tilbage igen. Vi vil bare sige, hvis I har nogle idéer til, hvor vi kan tage hen her på Korsika, så vil vi tage ud og kigge på det. Og gerne noget, hvis I nogle anbefalinger, I selv har været, eller nogle steder, som I godt kunne tænke jer at se, men I ikke selv har besøgt. Ja. Og vi er her nogle dage nu, og så sejler vi tilbage til Livorno. Livorno, og så er vi jo ved Toscana, og der har vi også mulighed for at være nogle dage. Vi har 1,5 uge endnu. Så gode idéer vil vi rigtig gerne have, så vi kan lave noget film på det, som vi så kan få redigeret, og så kan I jo se det lidt senere. Så skriv i feltet. Tak. Hej.